Så sidder jeg lige her ved Fisketog på Starbucks, og jeg havde håbet på en økologisk kaffe. Det er bedst. Jeg får sådan en meget god sådan en filterkaffe, sådan en lige til at tage med her. Jeg ser her, så det er meget god. Og så jeg ved faktisk ikke, om jeg kommer til at danse lidt mere i aften. Det tror jeg egentlig ikke, at jeg gør. Nu vil jeg bare lige tale for jer her ganske kort i dag. Jeg håber meget, at min tur ude i Vigerslev Parken, den video fra i onsdags må det være. Jeg håber meget, at videoen kigger ordentligt igennem der, fordi lyden var ikke særlig god, da jeg optog der, og jeg synes heller ikke, billedkvaliteten var sådan helt. Men jeg håber i hvert fald, at I fik det hele med. Nu er det blevet fredag, og vi har den 8. oktober dag. I morgen er der kæmpe demo, hvor både dem fra Fyn og Jylland de kommer med, så og alle københavnerne, du ved, fredskæmperne, de mødes inde ved Slotsholmen, hvor det er, vi går den her frihedsmars, hvor vi holder koncerter, hvor der er fest og farver og glade mennesker, glade demonstranter, som vil dukke op og være en del af demoen i morgen. Jeg tænker faktisk, at vi må tage sådan en powernap og sove lidt mere, og så kan det være, at jeg dukker op til den her demo. Vi ved det ikke. Altså, jeg tror det ikke. Jeg er stadig lidt i søvnmangel, selvom jeg har fået sovet 8 timer i nat. Så det er godt at få sovet igennem. Men jeg håber bare på, at vi får en rigtig dejlig dag i morgen, og at og det hele det går som forventet. Så en dejlig fredag derude alle sammen, så vi ses igen.